Marianne Werve har skrevet en biografi. Museum Skanderborg åbner en udstilling, og DK4 sender nu et helt program om den store modekonge Holger Blom. Han skabte teaterkostymerne til tidens store kunstnerinder, blandt andre Bodil Kjær og Helle Virkner. Han kreerede råber til dronning Ingrid, og det var ham, som skabte dronning Anne Maries berømte brudekjole. Og endelig syede han kjoler og dragter til en stor privat kundekreds. Gennem sit sublime håndværk fik han alle kvinderne til at tage sig bedst muligt ud. Blandt andre Lise Nørgaard mindes. Min bagdel, den kunne godt have siddet noget højere. I de år, jeg fik syet hos Holger, det kom den altså på en eller anden mærkelig måde til. Og jeg husker, da jeg dansede rundt om på fjellet, hvor vi var på ski. Og så sad min mand og gloede på mig, og da jeg kom tilbage til bordet, så sagde han, nu kan jeg godt se, at det ikke er for meget at betale et par tusind ekstra for at få hævet din røv 10 cm. Få hele historien om Holger Blom og hans tid her på DK4.